Goddag alle sammen og velkommen til Alicianas Balance Street DPS Guide. Jeg vil først gennemgå valget for, hvor vi gerne vil placere vores talentpoint. Det I ser her er et functional rate DPS spec. Som i så mange andre specs er der også her mulighed for at få byttet rundt på nogle få point, alt efter hvad der gavner os mest på den pågældende bosskamp. En af de ting vi kunne lave om på var at fjerne et point for vores Dream State her, og fjerne 2 point for Fungal Growth her. Begge de her 2 talentpoint er nogle utility talenter, som er totalt ubrugelige i nogle kampe, men til gengæld utrolig vigtige i andre. Et sted de point kunne løbe hen var nede i Lunar Shower her, som vil være smart i kampe, hvor man i længere perioder ikke kan få lov til at stå stille og nuke, men skal løbe meget rundt. Nogle andre point vi kunne lave om på var at fjerne 3 point op i Moonglow heroppe, og fjerne 2 point i Gale Winds hernede. Men de 2 sidstnævnte vil jeg ikke røre for meget ved, da jeg synes de er lidt vigtigere end de første 3. Men alle de her 5 ting kan man flytte lidt rundt på, alt efter hvilket boss encounter man er i gang med, og hvad man nu lige selv synes, at det er smart at gøre det. Men resten, ud over de 5 her, er ret essentielle for vores DPS spec. Glyphs. Når det kommer til glyphs, så er valget lidt mere simpelt, for der er virkelig ikke særlig mange alternativer til det her. Der er dog nogle få, jeg vil lige gennemgå dem, jeg nu synes er relevante. I Prime Glyphs vil jeg slet ikke gennemgå Moonfire og Insect Swarm, da det er helt tydeligt, at de 2 glyphs, som der benefitter vores DPS mest. Mit tredje valg i Prime Glyph er Glyph of Star Search. Når man skyder den af, så fjerner du 5 sekunder fra vores Starfall cooldown. Grunden til at jeg har valgt det, er fordi jeg rigtig gerne vil have, at min Starfall den er af cooldown, når jeg prokker den rigtige Eclipse. Så jeg altid får min ekstra bonus damage oven i min Starfall. Men alt det vil jeg lige vende tilbage til. Et alternativ til det, det er at bytte den ud med Glyph of Starfire, som gør, at vi får en længere duration på en af vores studs. Og de her 2 her er nogle ret tætte konkurrenter, når det kommer til DPS, hvor man kan sige, at den matematiske udregning viser, at Glyph of Starfire faktisk giver en lille smule mere DPS. Det er meget, meget let. Men jeg vælger at tro på, det er også min egen erfaring, at min Star Search Glyph alligevel er lidt bedre, fordi hvis du spiller smart og bruger tingene på de rigtige tidspunkter, så vil du kunne få mere ud af det her. Og udregningen imellem de her 2 glyphs her er jo også baseret på single target DPS. Der er slet ikke nogen tvivl om, at hvis vi snakker AoE DPS, så er det smartest at have sin Star Search Glyph, fordi vi vil rigtig gerne have vores Starfall klar så ofte som muligt. Major Glyphs har jeg valgt Focus, Starfall og Innervate, og alle de 3 her, de giver næsten også sig selv. Starfall, det er bare en flat out reduced cooldown, hvilket er ret vigtigt. Min Glyph og Focus synes jeg også er enormt vigtig. De 10% ekstra skade giver sig selv, hvorfor det er en god ting. Og det her med, at den har decreased 50% af dens radius, er også en god ting, i og med at det bliver nemmere for mig, når jeg skal AoE og kontrollere, hvor min AoE rammer. Det er en ret vigtig ting for ikke at ninja-pulle grupper, der står lidt langt væk, at den ikke har en så bred radius. Innervaten er også en utility ting, som er ret smart at have, fordi når du så innervater en healer for eksempel, så får du også selv en lille smule mana ud af det her. Og der er ikke rigtig noget DPS alternativ alligevel, så det har klart været mit valg. Når der kommer til minor glyph, så er det stort set ligegyldigt, hvad man tager. Der er ikke nogen af dem, der affekter din DPS på nogen måde. Alligevel vil jeg måske lige hurtigt nævne, at mit valg her skyldes, når det kommer til Unburdened Rebirth, at man selvfølgelig ikke har lyst til at rende rundt med reagents i din taske, når man skal combat race. Mark of the Wild glyphen gør, at Mark of the Wild, som i forvejen er en meget billig spell, den bliver dobbelt så billig at kaste. Og det er ret praktisk i en kamp, hvor der er en, der bliver combat raced, at man så lige kan give ham det her Mark of the Wild buff, som måske betyder meget for ham, men når det så bliver så billigt, som det nu bliver her, så kan du faktisk ikke mærke det på din mana på. Vores stats. Hvad er det nu lige præcis, der er den bedste stat for os boomkings, og hvorfor? Det simple svar ser sådan her ud. Først kommer Intellect, så kommer Hit indtil du er hit capped, Haste, Mastery og Crit. Det skal siges, at de her udregninger her er tilpasset vores næste patch, hvor Blizzard har boostet den damage, som vi får ud af Mastery. Hvis vi kigger lidt nærmere på Intellect, kan I her se, hvorfor at det er klart vores bedste stat. Den giver til spell power, den giver til crit, den giver til mana, den giver mest DPS, og den giver os mulighed for at blive ved
med at levere det DPS i lidt længere tid via en større mana pool. Og der er slet ikke nogen af de andre stats, som der overhovedet kan komme til at nærme sig det benefit, som vi får ud fra Intellect. Så altid, også når du enchanter og gemmer, så gå efter Intellect. Når det kommer til hit rating, skal vi også huske, at grundet vores fantastiske spec, så er en spirit præcis det samme som en hit. Du skal nå i alt 1742 hit rating, altså 17% for at være hitcapped til raid bosser. Generelt så vil jeg råde folk til ikke at gemme efter hit, men at reforge, så man når sin hitcap. Det er noget du godt vil nå ret præcist, og når du får et nyt item, så skal du ind og reforge. Det koster altså kun 10 guld at reforge et item, og det koster en del med at regemme. Og det er ret vigtigt at nå den her præcist, fordi alt over de 17% i hit, det er altså totalt spildt. Og en lille tilføjelse til alle jer, som ikke er gået i gang med at raid endnu. Alt content i normale Dungeon Heroics er kun level 87. Og det er derfor ekstremt nemt at nå sin hitcap, når det kommer til normale Heroics. Det første, man går i gang med at raid, er, at man skal bekymre sig om den her 17% hitcap. Haste rating effekter næsten alle vores spil. Alle sammen på nær vores Starfall. Vores standard nukes, de bliver kastet hurtigere. Og vores dots, de vil på visse niveauer af haste rating opnå ekstra ticks. Her kan I se, hvornår vores dots de opnår deres 13., 14., 15. og 16. tick. Og det er altså medregnet, at vi har prokket vores Nature's Grace, som i øvrigt prokker af, at vi kaster vores dots. Og at vi står i vores Moonkin form, og vi er spækket rigtigt. Nogle af de her niveauer af haste rating, som I kan se her, er ret usandsynlige, at vi kan nå i det niveau af gear, vi har nu. Det er noget, der ligner 10, 12, 13, 14 stykker eller sådan noget. Men de der 1924 haste rating er en ret god målestok for, hvornår man har fået nok haste rating. Jeg vil stadigvæk synes, at man skal gå efter haste rating selv efter det her niveau her, men det er en god milepæl at nå at få sit 13. tick på sin dots, når alt det er prokket er, som det skal være. Som jeg allerede har sagt før, så booster Blizzard vores Mastery rating i den upcoming patch, hvilket gør Mastery bedre end Crit. I den nuværende patch, der ligger de to så tæt på hinanden, at det godt kan være lidt svært at bedømme. De her to ting kan man stadigvæk godt diskutere lidt, hvor man kan sige, at Crit rating altid vil benefitte alle spells lige meget i en hvilken som helst givet situation, hvor Mastery det kun benefitter vores Eclipse, og derfor kan en nybegynderspiller godt have svært ved at få det maksimale ud af sin Mastery, hvor en mere øvet spiller, som kan finde ud af at prokke sin Eclipse-faser på de rigtige tidspunkter og bruge de rigtige cooldowns, og forudse så meget, at han kan have sin Eclipse-faser prokket til det næste pull, han vil altid få mere ud af Mastery. Så udover at de i en flad matematisk udregning ser sådan her ud, at Mastery er lidt bedre end Crit, så vil den øvede spiller få lidt ekstra meget ud af Mastery. Jeg vil nu forsøge at vise jer, hvordan vi som balancedrødder skal prioritere vores spells. Jeg har også to add-ons, som jeg synes alle balancedrødder burde have, eller i hvert fald nogen, som har samme funktioner. Et af dem er faktisk et, som jeg synes alle DPS'er burde have, så længere er den ikke. Den første jeg ser hernede, den hedder Balance Power Tracker. Og det er en, som der viser os, hvorhenne i vores Eclipse-fase vi er. Vi er på vej hen mod vores Solar eller Lunar Eclipse, vi er på vej ud af den, og hvordan der vil ledes. Det er rigtig vigtigt at kunne holde styr på for at prioritere, hvornår man skal kaste sine spells. Blizzard har også deres egen standard ting, som viser det her. Det er faktisk ret præcis det samme. Jeg kan bare godt lide den der, den er lidt mere diskret, og jeg kan placere den, hvor jeg vil hen, så jeg har den i mit fokusfelt, når jeg raider, der hvor jeg kigger hen. Så jeg vil foreslå, at man henter det her. Det har også en anden lille ekstra feature, som er lidt smart, men den kan jeg snakke om lidt senere. Den anden, det er Button Timers, hedder den. Den har hjulpet mig ekstremt meget, når det kommer til at lave høj DPS og holde styr på alle sine cooldowns, og holde styr på alle de dots, som du har på forskellige targets. Det er de 7 knapper, der sidder nede under mine fødder her. Den første her, den holder øje med cooldownen på min Star Search. Og det bliver også vist meget tydeligt her, når jeg får en instacast Star Search via min dot prox. Det I ser her, det er det target, som jeg har indfanget, viser den duration på mine 2 dots der. Min Moonfire, Sunfire og min Insect Swarm. Det næste her, det er min egen cooldown på min Typhoon, som jeg bruger meget sjældent i raids, men en sjældent gang imellem skal man knockbacke. Kan være en stor hjælp for raidet. Der kan jeg se den her. Cooldown på den. Det næste her, cooldown på min Starfall.
bruger jeg ret meget. Rigtig vigtigt at holde øje med. Den næste cooldown på min egen Treants, den er godt nok på 3 minutter, men i mange bosskampe kan man nå at bruge den et par gange. 3, hvis det er en rigtig lang bosskamp. Så det er vigtigt at smide den afsted lige så snart man kan igen for at optimere sin DPS. Den sidste herude er cooldown på min egen Thorns, som er blevet en ret effektiv spil at kaste på en tank, hvis han AoE-tanker. Og man vælger at bruge nogle add-ons, som er tilsvarende, eller man vælger at bruge dem her, det er selvfølgelig op til jer selv. Det er jo smag og behag. Nogle vil gerne have det mere minimalistisk, andre vil gerne have det stort og tydeligt, så det ikke er til at overse, men jeg synes det her, det har fungeret rigtig godt for mig. Og både placering og størrelse på begge de her to add-ons er selvfølgelig 100% justerbar. Balancedryder giver 2 typer skade, Nature og Arcane. Jeg har en primær nuke til hver type. En dot til hver type og nogle forskellige ekstra DPS spil, som hver benefitter bedst af hver sin type skade. Når man skal holde styr på sin Moonkin DPS, kan man tænke på det som en vægtskål eller en vippe, som vipper frem og tilbage. Når jeg for eksempel bliver ved med at skyde min Wrath afsted, som er min Nature Damage nuke, presser jeg vippen længere ned mod bund i Arcane-siden. Når vippen er helt i bund, aktiveres Lunar Eclipse, altså den Eclipse-fase, hvor al Arcane-skade får en stor damage bonus. Derfor skifter man så over til at bruge sin nuke, der giver Arcane damage, nemlig Starfire, og vippen begynder nu at gå den anden vej. Når den er nået midten, stopper Eclipse-fasen. Den eneste mulighed er nu at fortsætte med sin Arcane nuke for at presse vippen i bund i den anden side, og hermed prokke sin Solar Eclipse-fase. Udover de 2 primære nukes til hver sin type damage, har vi også en, der benefitter lige meget fra hver type skade, Star Surge. Den bruges altid, når den er af cooldown. Alle dine dot ticks fra begge typer dots har også mulighed for at fjerne al resterende cooldown på din Star Surge og gøre den til instacast. Det er endnu en god grund til at stakke en hel masse haste op som den sekundære stat, for jo mere haste du har, jo flere og jo hurtigere kommer dine dot ticks, og jo større chance er der for, at du får kastet den her instacast Star Surge. Og hvis du også er glyffet, som jeg har, så jo flere Star Surge du kaster, jo hurtigere vil din Starfall så være klar igen. At bruge de rigtige spells i de rette faser er rigtig vigtigt for at få det maksimale udbytte af det, du har mulighed for at spytte ud af DPS. Så du vil gerne have 100% uptime på begge dine dots. Det er meget vigtigt, at du refresher dine dots, mens du er i en Eclipse-fase. Din Moonfire, som ellers er en Arcane dot, morfer automatisk til en Sunfire, når du prokker din Solar Eclipse og laver sig så dermed om til en Nature Damage dot. Så uanset hvilken Eclipse-fase du er i, så vil den altid benefitte mest fra det. Din Insect Swarm er dog kun en Nature dot og benefitter kun fra din Solar Eclipse-fase. Hvis man bare husker at refresh dine dots på en måde, så de altid bliver applied på et target, imens du er i en Eclipse-fase, så de får lov til at tække videre med den ekstra skade, som de får fra Eclipsen, selv efter Eclipsen er holdt op, så har du allerede der fået rigtig meget faktisk optimale ud af dine dots. Lige det her med dotsene er ikke så forfærdeligt vanskeligt at overskue. Man kommer dog nogle gange til at refreshe sine dots, selvom der faktisk er ret meget tid tilbage, for bare lige at give dem det ekstra tid med den rigtige ekstra damage boost på. Og det kan godt betale sig i sidste ende altid at have det her ekstra bonus. Din Starfall vil du helst gerne bruge under din Lunar Eclipse, hvor den får sin ekstra skade. Og når du har glyffet det her Star Surge her, så burde det være sådan, så den altid er klar til hver gang vippen er nået ned på Lunar-fasen. Hvis du laver AoE-skade, vil du helst bruge en Hurricane, som er vores store AoE-spil. Det vil du helst bruge under Solar Eclipse. Eller rettere, så vil du gerne sørge for, at du har din Solar Eclipse prokket, når du skal lave AoE-skade. For det er ikke altid i et AoE-brud, at du har mulighed for at stå og skyde så meget, så du faktisk når at prokke en bestemt ting. Og så det vil bare være spildt DPS. Så den mest optimale AoE DPS man kan lave, det er at forudse et vigtigt eller et stort AoE pull, eller der kommer en masse ads i en bosskamp for eksempel, og nu ved du, at nu er det altså nu de skal ned. Forudse det, sørge for at være i en Solar Eclipse fase, og så bruge sin Starfall, selvom at den ikke er i den rigtige Eclipse fase, for alligevel give lidt ekstra skade. Og så bruge en kombination af at smide dine 3 Wild Mushrooms, og så en Hurricane. 3 Mushrooms, Hurricane, og så bare skifte mellem de to. Det er det maksimale AoE skade, som vi kan lave.